men kunderne er, som Ashley siger, fløjtende ligeglade. Og det er en indkøbschef, vi kommer til, så er money talk. Det er, at mælken bliver så sur, inden den kommer fra Kina hertil. Men man skal være forsigtig som virksomhed, ikke? Altså, go woke, go broke. Velkommen til 10 minutter med Salgsmonopolet. Her vender vi seernes dilemmaer fra hverdagens salgssituationer. Søren, du har fået et dilemma. Ja, men nu er vi inde i bæredygtighed eller pris og sådan noget. Det er en emballage og logistikløsninger, det handler om. Og det er Thomas, han er Key Account Manager. Og produktet, det er et emballageprodukt, der hedder Greenpack. Historien er kort, at Thomas, han forsøger at sælge Greenpack, en helt ny serie af 100% komposterbare emballager til en stor online detailkæde. Og det er jo spændende. Så indkøbschefen, han elsker jo simpelthen ideen, men prisen på Greenpack er 18% højere end standardplads. Og der er jo altså pres på bundlinjen. Det er en konkurrence, kraftig af området, vi er inde i det her. Og der er 2 forslag, som er sat op af Thomas. Og det første forslag, det er, at Thomas han udarbejder en business case, der fremhæver de branding- og kundeimage-gevinster, kæden får ved at skifte til bæredygtige emballager, og herunder potentiel stigning i kundeloyalitet. Og nummer 2, det er, han kan tilbyde en trinvis udrulningsplan, hvor kun en del af sortimentet skifter til Greenpack i første omgang, så omkostninger spredes over tid. Det her, det er jo noget med nurturing, Ashley. Det er dit område, og du har jo også eneste af os, der er fremtidssikret med din elbil og sådan noget, så du må være inde i det her segment. Har du et forslag her? Jeg elsker Greenpack. Ja, det er, jeg synes jo, det er et sindssygt svært dilemma, fordi der er, som også vi taler om inden for adfærd, der er det, man som menneske gør og siger, og det, man gør typisk, når det er sådan nogle økoprodukter her, jo, vil jeg som forbruger betale 18% mere for, at emballagen er grøn i virkelighedens verden? Det er jo det spørgsmål, der egentlig er. Eller giver det større loyalitet? Og min erfaring med detail, det er altså, loyaliteten kan ligge på et meget lille sted, hvis pølserne er billigere over i Netto, ikke? Så baner folk derover. Det er jo også den måde, de har sat hele deres industri op på, ikke? Så, hvad siger kommunikationsmanden? Jamen, nu har jeg lige hævet min kæphest ud af stallen, og den rider jeg så benhårdt. Det er jo, hvad er det egentlig for en kunde, du sidder overfor? Sidder du overfor en kunde, som er talnørd? Altså sådan en, som driver sin webbutik ud fra analyser og tal og bevægelser og det ene og det andet, fordi så er det jo helt klart forslag nummer 1. Altså det er jo at smide en masse tal i hovedet på dem, som viser, hvilken effekt har det her, osv. Men hvis det sådan er en, der er sådan, mere kører på mavefornemmelsen i sin forretning, jamen så er det da helt klart, så er det forslag nummer 2, fordi så skal vi ud og teste en masse ting, og så se, har det egentlig en effekt det her, eller er det bare fordi det er en god følelse, at nu gør jeg noget i min butik for bæredygtighed osv., men kunderne er, som Ashley siger, fløjtende ligeglade, fordi hvis det kommer til at koste mere, nej tak. Det er jo den der klassiske med også, hvis du køber en flybillet, så har du mulighed for at sætte et kryds, og så betaler du nogle 50 mere, så bliver der plantet nogle træer eller et eller andet. Ja. Og jeg har ikke tallene på, hvor mange der sætter et kryds dernede, men jeg gætter på, at det her, det er mere greenwashing fra flyselskabernes side, end det har nogen reel effekt ude i den virkelige verden, men det er altså bare en antagelse, ikke? Jeg ved ikke lidt. Thomas skal jo ind på at finde ud af, hvorfor skulle kunden anskaffe det her. Fordi jeg ved godt, at han vil gerne sælge det her system selv, men kunden skal jo også gøre op for sig selv, at det er noget internt, hvor de i virkeligheden får en fordel i det, håndteringsmæssigt, besparelse, whatever, eller er vi over i markedsføring, imagepleje osv., fordi det er jo der, hvor vi hen i det her ting. Og så er jeg selvfølgelig klart den med kalkyle, men det er altid svært, hvis noget er 18% dyrere generelt, at få implementeret det, hvis det er, at man tænker i økonomi, især i et
et område, der er så konkurrencepræget som detail. Jeg tror, det er en udfordring. Det må jeg sige. Og nu rydder jeg lige min kæphest en gang til, fordi jo, men det er jo, nu snakker jeg jo lidt om, at Thomas han er nødt til at kende sin egen kunde, men Thomas' kunde er jo også nødt til at kende sine kunder. Lige præcis. Fordi det nytter jo ikke, at han siger, ja, og så har vi bæredygtige emballager, og hans kunder har, altså, de handler undtagelsesvis hos ham, ellers så handler de hos Temu. Altså, så er bæredygtighedsargumentet, det er bare 0. Det fylder bare overhovedet ikke. Altså, der er problemet, Kim, det er, at mælken bliver så sur, inden den kommer fra Kina hertil. Så på den måde kan man så sige, når vi er over endnu. Ja. Så jeg synes, men du har jo, Asli, du har jo arbejdet en del med det her, med at nudge folk til at gøre noget, som de ellers måske ville være tilbøjelige til ikke at gøre. Men hvem skal man nudge her? Er det kundernes kunde, eller er det selve kunden? Ja, det synes jeg er en god pointe, fordi hvis det er supermarkedet, kæden, indkøbschefen, vi skal, og det er en indkøbschef, vi kommer til, så er money talks. Det kan næsten ikke siges mere tydeligt, og det kan man jo også se på bundlinjen på mange af de her supermarkeder, de har det ikke så godt, ikke? Så det, man må tale til ham om, det er jo så selvfølgelig noget matematik, og sige, men altså, emballagen udgør kun 0,01% af den oksekød, du sælger. Okay, fair nok. Så kan vi godt køre øko. Men hvis man vil profilere, så kan man sige, så nytter det ikke bare kun at komme med emballagen og sige, at den er øko. Så vil jeg jo begynde at lave fed storytelling. Så vil jeg jo faktisk egentlig være lidt Simon Spies-agtig, og så vil jeg egentlig lidt for sjov sige, du kan købe oksehakkekød på ikke øko-emballage, og den har vi sat 10 kroner op. Vedviden, der bliver ikke solgt i 100 meter. Og så har vi Green Pack. Hvorfor vælger du i den her uge? Altså, så bliver du virkelig nødt til at skrue op for charmen, fordi der er så meget støj derude, så du bliver virkelig nødt til at vælte verden, hvis der er nogen, der skal lægge mærke til, at der er kommet et lille nyt stykke plastik omkring hakkekødet, ikke? Jo, altså også, at vi tager jo 18% dyre, og så kan man så sige, det lyder jo isoleret set som en stor procent. Men hvad er det i kroner og øre reelt set? Altså, man kan jo godt gå ned og kigge i, taler vi om, at det 118 kroner, eller det er 100 kroner, ikke også? Altså, for det kommer jo an på, hvad beløb snakker vi om i det her. Fordi så kan det måske godt være en relativt billig investering i midtspleje i virkeligheden, ikke? Fordi der er mange gange, hvor vi ser også, hvis du tager supermarkeder, så kaster det noget ud, og det er jo næste indkøbspris, eller de sætter lidt til, fordi her, det går vi efter, fordi det genererer mere salg. Så det er jo købmænd. Så de ser jo ting. Jo, og så ligger der jo også det her i det netop, som du har faktisk fat i noget meget vigtigt her, Søren, fordi hvor meget udgør emballagen egentlig af produktets samlede pris? Altså hvis det var, at den her emballage, den normale emballage koster 1 krone, så koster den nu 1,18 kroner. Hvor stor effekt har det nu egentlig derude-agtigt? Og der er jeg mere på din hest, Asli, det er jo, at det er storytellingen. Og så skal Thomas' kunde gøre op med sig selv, hvad er det for en rejse, de er på? Altså, er det de vil gerne være gul, splash, ugens tilbud, før pris, nu pris, osv., eller tage 3 for 2 pris, styks pris, osv., eller er man ude i, at man godt vil være bæredygtig, man vil sende et nyt signal om, at man tager ansvar, og så videre. Og så er emballagen jo bare en del af det, men der er jo en masse andre ting, der skal passe ind. Hvis jeg var Thomas, så ville jeg prøve at holde op med at fokusere på mit bæredygtige produkt. Det er selvfølgelig svært, når det er det, man lever af. Men i virkeligheden komme ind og sige, jeg har en kampagne til jer, hvordan I bliver profileret. Ja, okay. Og og klæde den på til noget større, tænker du? Det er meget, meget større, siger nu giver vi den altså gas over over hos os, ikke? Netto bliver grøn, nu laver vi nye skilte, hvor der, og jeg er med på at finansiere de første 20 forretninger, hvor vi laver det grønne skift. Altså, hvor vi virkelig emballerer den, for at sige det mildt. Jo, men der er du faktisk, Asli, så ude i forslag nummer 1, ikke? Fordi der er en business case, der fremhæver branding, altså hvor vi har taget stilling til, hvad er det, du kan gøre, for at du kan bruge vores nye emballage her til i virkeligheden at skabe en større historie, en større fortælling om dig. Ikke?
Og det er jo det, vi skal huske som sælger, det er sjældent produktet, vi sælger, det er den afledte effekt af produktet, Ja, ikke? det er Det er rigtigt. udbyttet, ikke? Og det nytter ikke at komme ind med et udbytte, der hedder 18% dyre. Så det er jo lidt det, der er problemet, ikke? nej. Men der er stadigvæk den her element i, det er jo kundernes kunde også, der skal have det er dem, der skal give effekten her. Ja. Ikke også? Det er ikke den, vi står overfor, som kunde. Det er kundens kunde. Ja. Nå, men kære salgsmonopol, vi skal tage en beslutning, om det skal være forslag nummer 1, altså det skal være en større business case, eller om det skal være, lad os tage nogle hjørner, og så lige teste af, og så videre, og så videre. Hvad tænker Søren? Jeg vil gå med Assis der. Altså, jeg synes simpelthen, det skal løftes op, fordi det vil være en unik mulighed netop for at indføre noget nyt, altså bruge det som en kæphest. Så jeg tror, jeg vil gå efter etteren. Ja, det gør jeg. Ja, hvad siger Asli? Og jeg tager også etteren. Jeg tror ikke, en indkøbschef lader sig snyde med spredt omkostning over tid. De er benhårde. Ja. Jeg er splittet. Jamen, det er fordi, jeg kan jo godt lide den der med, at hvis du er i tvivl, så prøv det. Prøv det, og så se, hvordan pokker det virker. Men på den anden side, så får du ikke den store storytelling på. Så jeg læner mig nok også op af forslag nummer 1, det tænker jeg. Så det bliver... Ja, men vi blev unisone. Det blev simpelthen forslag nummer 1. Yes, sådan. Ja, sådan er det. Jamen, det var det, Thomas. Du skal gå med forslag nummer 1, altså lave en større business case sammen med din kunde. Tak for denne gang. Send os dit salgsdilemma, så vi kan vinde det her i salgsmonopolet i næste uge. Vi ses.